og bandmester to 2012, herre senior, Pia Kjær, der får vi altså Emil Kjær, Kasper Bakker, Lasse Nielsen og Niels Brøsten Poulsen. Og på anden pladsen, Jesper Bier, Lars Sandgaard, Niels Bogen, Torben Thomsen. Og ind på tredje pladsen, den rene Silkeborg-båd, Kasper Fritzmann, Emil Nove Nielsen, Jeppe Jensen, Niklas Meistrup Hansen. Thank you.